Børn og Tro har udgivet et nyt materiale til børnekirker og børneklubber, og det hedder Hoved, Hjerte, Hænder. Vi ønsker nemlig, at børnene skal have Guds ord til både deres hoveder, til deres hjerter og til deres hænder. Men vi har ikke kun tænkt på børnene, da vi lavede det her. Vi har også tænkt på dig som børnemedarbejder. Vi ved, du har travlt, og derfor har vi lavet et materiale, som er nemt at forberede sig ud fra og nemt at bruge foran børnene. Når du køber materialet her, så følger der til hver mappe også en online adgang. Og lad mig lige prøve at vise dig, hvad der er i sådan her mappe, så du ved, hvad det hele handler om. Når du åbner mappen, vil du se 7 faneblade, og første faneblad er en introduktion til materialet med hjælp til, hvordan du kan undervise med mere. Herefter følger 6 programmer. 5 programmer, som har bibelhistorie, og så en kick-off-fest, som du kan starte det hele med. Til kick-off-festen, der får du hjælp til alle de lege og konkurrencer, du skal bruge. Du får oversigter over det, du skal bruge, og du får de kopiark, du skal bruge. Der vil også til hver kick-off-fest være et bibelvers. Vi har valgt nogle huskevers, som vi synes er vigtige for børnene at lære at tage med sig gennem livet. Og til kick-off-festen er der altså hjælp til, hvordan du kan undervise det her bibelvers. Bibelverset er trykt på noget tyk papir, som er nemt at bruge, når du står foran børnene, men det findes også som PowerPoint, og du kan tilkøbe det i A3. Når du er færdig med din kick-off-fest, så er der 5 yderligere programmer i mappen, og det er, som jeg sagde før, programmer med bibelhistorier. Lad mig lige prøve at gå ind på en af dem, for du kan se, hvad der er i sådan et program her. Først og fremmest, så er der 2 sider med selve programmet. Der er en oversigt over alt, hvad du skal have med, og vi har forsøgt at finde nemme ting, paptallerkener, elastikker, andre ting, som er nemme for dig at finde. Så er der alle de lege og konkurrencer, du skal bruge. Der er forslag til, hvordan du kan bede med børnene. Der er hjælp til det hele. Der er også hjælp til at fortælle bibelhistorien. Vi ved godt, det er noget af det, der nogle gange får folk til at tænke, at de ikke har overskud til at have børnekirke eller børneklub. Men her har vi altså lavet en overskuelig oversigt over bibelhistorien og hjælp for dig. Til hver bibelhistorie, der er der en nøglesætning. Og nøglesætningen bliver forklaret i løbet af bibelhistorien til børnenes hoveder, til deres hjerter og til deres hænder. Altså, de skal lære noget, de skal føle noget, og de skal vide, hvordan de kan omsætte det, de har lært, til deres hverdag. Det vil jeg fortælle mere om i en af de næste videoer, som ligger her. Udover det, så sidder der en plastiklomme bag ved programmet, og i plastiklommen er der nogle dejlige billeder, du kan vise børnene. Billederne, der er farvestrålende og viser, hvad historien handler om. Og igen er de trykt på noget tyk papir. De ligger også som PowerPoints, og de kan tilkøbes i A3. Sådan en mappe indeholder altså 6 programmer, men vi har ikke kun lavet én mappe. Den her var den første, jeg viste dig. Den hedder Jesus elsker alle mennesker og indeholder en masse Jesus-historier. Den næste mappe hedder Begyndelsen, og her er der historier fra skabelse til og med Noah. Så kommer den tredje mappe i år 1, som hedder Guds store løfte og handler om Abraham, Isak og Jakob. Og til slut er der Kongernes konge, som er en masse påskehistorier. Det her er år 1. Altså 4 mapper med 6 programmer i hver, 24 gange. Vi er allerede ved at udvikle år 2 og 3, og også her vil der hver år være historier for både Gamle Testamente og Nye Testamente. På den måde vil vi gerne give dig hjælp til at give Guds ord til børnenes hoved, hjerte og hænder.